Og velkommen til den her video. I dag har vi været til ridefys. Det gik ikke, men senere skal vi til nytårskur i Hales skole. Zoe og jeg har været til ridefys i dag. Er det ikke rigtigt, Zoe? Ja. Så vi ligger op og ride. Så vi endte bare med at køre frem tilbage, og så vi handlet ind. Nu er min lillebror faktisk været så sød at tage ned og hente Hales, så jeg lige kunne være lidt hjemme. Og der har været rengøringsdagen. Det føles mega godt. Og lige nu har jeg to små bivdrenge, der tuller rundt. Og vi er ved at lave perler igen en dag. Så er vi ved at lave en Among Us, og jeg skal til at lave et Minecraft-skilt. Og så, hvad skulle jeg til at sige, så har jeg i eftermiddag aftalt med Zoes handicaphjælper, hun kommer, fordi at Hales klasse fejrer nytårskur, hvor vi blandt andet skal lave bango og spise pizza. Så vi skal forbi pizzeriet på vejen og købe vores eget pizza, fordi vi er ikke så gode til at spise det andre køber. Vi er lidt fjollede i vores familie, så vi skal på pizzeriet og hente pizzeriet i morgen. Og jeg har to rokketænder. Du har to rokketænder, ja. Og så skal vi altså være over på Hales, eller i Hales skole. Jeg vil se dine rokketænder. Og jeg vil jo rigtig gerne tage dem ud. Det er den der. Okay. Og den der. Skal vi se, om jeg kan hive dem ud nu? Må jeg ikke få lov? Nej. Jo, det vil jeg ellers gerne. Men det er så det. Og så har der jo været mega meget sne. Det var ikke sjovt at køre til Strøppe Ede i dag. Skridtøs. Det er fede. Hun ringede faktisk også. Hun endte med at ringe til os og sige, altså, det er helt okay, hvis I ikke kan komme, fordi det er rigtig slemt her, hvor vi er. Men det lykkedes. Vi kom frem. Lidt forgæves godt nok, men vi kom frem. Og hjem igen. Og nu chiller vi lidt med perler. Zoe og jeg sidder og laver perler. Jeg er i fuld gang her. Så har jeg lige besøg af ham her, min mindste lille drengeven. Hej, venne. Ja, den anden er et eller andet sted dernede. Ja. Og min store pigeven er der. Men... Du er lige i gang her. Og så er jeg også i gang, ikke? Og vi er i fuld gang her. Hej! Du er så fin. Oj, oj, hvor er du dygtig. Så dygtig. Dut. Se lige den her dame, der kom hjem fra skole. Har du haft en god dag i skolen? Er du klar? Jeg er så bange for den her. Er du klar til det, vi skal lave nede i skolen i dag? Kommer Christina også? Ja, det gør hun. Okay. Men nu er vi lige den store dreng, vi er ude. Og Heli bliver konsekvent ved med at vælte alting. Hele tiden. Det har jeg derovre. Nå, nu spiser du lidt mad. Hvor er det godt, skal jeg? Jeg har ikke noget mad. Jeg har ikke noget mad. Hvor skal vi hen nu, skal jeg? Altså, vi skal... Hvad skal vi hen og hente nu? Vi skal ind og have pizza. Hvorfor skal vi have pizza? Fordi at... Jeg går lige herop, så jeg ikke bliver så våd. Vi skal til nytårskur med din klasse, ikke også? Mm-hmm. Og der har alle de andre, man har betalt penge for at være med, ikke? Mm-hmm. Så kører der og køber pizza, så bliver der købt pizza. Men vi er lidt fjollede, ikke? Så derfor så køber vi vores egen pizza i stedet for, fordi så kan Zoe også spise det, ikke? Ja, fordi så gider jeg ikke at spise noget, andre har taget med. Og jeg tror heller, jeg tror ikke, der kommer til at være skidt med pizza. Sådan, jo, det tror jeg. Så nu henter vi pizza til os. Mm. Så har vi hentet en kæmpe familiepizza, og I fik slikpinde der også. Ja. Og vi har hentet pomfritter og fiskefilet til mor. Ja. Skide godt, ikke? Pomfritter til mor, nej, os. Men du må ikke få noget. Jo, vi må. Men nej, mor kan ikke. Mor må, jeg skal lige sige noget. Det er fordi, at mor kan ikke særlig godt lide pizza, så hun klarer til at købe fiskefilet. Det er rigtigt. Hun kan godt spise pizza, men hun kan bare bedst lide det med dressing på. Men... Jeg er tosset, og jeg ved det godt. Du kan heller ikke særlig godt lide. 5-8. 5-8. Har du dem? Nej, jeg har 5-2. Hvad? Jeg kan ikke se noget. 5-8. Har du 5-5? Nej, jeg... Ja. Nej. 18, 1, 8. Den har du, Hailey. Nej, omvendt.
31. 31. Den har jeg da set på en af jeres i hvert fald. Den der har du. Hold da magle. Hold da magle, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi var til nyhedskur. Begge børn overtrætte. Strøm er gået. Nu er kommet tilbage. Der er ikke noget varmt vand. De står derude, og vi vil koge vand. Så kom bad. Det er noget værre noget. Jeg slutter den her mere korte vlog, så tak fordi I så med. Giv os lige et ordentligt like. Abonner også lige på kanalen. Se os næste gang. Hej.